Hør. Vi er i... Hvor var det? Vi er i Kolding, bro. Vi er i Kolding, og vi har kørt. Jeg tror, vores gennemsnitsfart har været sådan 50 km/t, fordi der har været så fucking meget sne på vejene. Jeg tror, vi har set 20 crashes, folk der kører galt, folk der er ved at køre galt. Kan du sådan en Mercedes? Bro. Men det har været fucking crazy. Men nu vi oplader bilen, vi sidder og slapper af og hører lidt musik. Ja. Vi har det godt, og vi skal bare derud af, så vi ses. Jeg har lige en ting mere. Hvad er det? Shout out til fucking Martin. Det er rigtigt nok. Kan du ikke lide min til mig? Vi skal køre langt, så det handler om at holde god energi. Ja. Skål, bra. Se nu her på kig. Vi er i fucking Val-Thorens. Vi har ramt Val-T, alt godt. Vi er glade. Skal vi lige få se ham? Vi har skitøjet på. Vi har Martin i hånden. Ja, livet kunne ikke være bedre lige nu, som det er nu. Er det ikke sådan noget der? Skal vi på pisten, fra? Skal vi på pisten? Med Martin også? Skål, skål til det, mand. Der han er kamera på, så vi skal se, hvad han kan så. Ja. Bare glæder sig til at se, hvad jeg kan, man. Glæder sig til at se, hvad jeg kan. Ja. Alle fucking kan se min skiskåsel. Fucked up. Tilbage på den igen. Det så I ikke. I så det ikke. Jeg er med. Prøv at se, hvad jeg laver. Så er det så pisse sejt, hoppa! Godmorgen. Man er træt, selvom jeg ser frisk ud, så er jeg fucking træt. Men det er en ny dag. Vi skal på pisten nemlig lidt. Usaya står stadig, så jeg skal lige vække ham. Og selvfølgelig, jeg vækker ham på en stille og rolig måde. Usaya! Godmorgen, bra. Du må gerne med sus, bro. Godmorgen. Vi skal på pisten. Vi rammer pisten om 6 minutter. Er du frisk? Vi har hele holdet med os. Vi har Usaya med grøn jakke. Og her har vi Cody. What's up with it, man? Still smoking my weed. Are you going down that one? Ja, vi kan ned den der. Vis, hvad du kan, Cody. Okay, kom så, Cody! Du har pizza! Vis, hvad du kan, bror! Hvorfor siger du kan balance igen? Shit! Er du okay, bror? Er du okay? Jeg kører. Eller en ting, vi skal lægge mærke til med Usaya. Han kører hele tiden baglæns. Og så er han med at falde. Så kan se. Det er skej, man. Det er skej. Cody siger, at jeg kan spise. Jeg skal lige vise. Jeg kan godt finde, at der står snø. Jeg får starte mig til den, ja? You good? Oh no, wait, nigga, wait, Osamason! Oh shit. Oh shit, we going straight, man. Fuck this turning shit, man. Yeah, man. This is light work for a guy like me, get me? Are you okay? Okay. Cody og Usaya, de falder hele tiden, man. He's good. Did you see it? Jeg tror bare, da jeg gav kamera til Cody, så siger han sådan her. Jeg falder måske, hvad skete der? Jeg falder kæmpe, man. Det her kamera, det bliver godt nok en misbrug. Kan du se, hvem der står der? Kan du se, hvem der går der? Usaya, har vi det, bra? What's good, man? Vi har det godt. Var det hårdt at gå op? Det var sgu lidt over. Det er solskin. Næsten alt ikke godt. Ja, det er fucking godt. Jeg synes alt er godt. Skal vi komme op? Ja, skal vi ramme pisten? Gør det. Okay. Vi har lige sat os ned på en pause.
Vi sidder faktisk bare og nyder udsigten. Prøv at vise den udsigten hurtigt. Prøv at se udsigten, man. Det er fucking dejligt. Og vi sidder bare og slapper af. Drikker lidt matte. Bare. Hvordan synes du selv, det går? Ja, oprigtigt, jeg synes, du gør det. Du kører fucking hurtigt. Der er ikke så meget der. Jeg kører stærkt, du ved. Nogle gange kan jeg godt køre, som om, du ved, jeg har 2 liter. Og nu falder du. Hvad sker der? Ja, jeg er død endnu. Jeg hygger mig sgu da. Ja, du er ikke død nu, men... Jeg synes, det går pissegodt. Ja, men du gør også fucking god content, sådan alle dine crashes. Dig og Cody. Jeg vil faktisk sige, den, der har det vildeste crash, er det ikke Cody? Er det ikke stadig? Er det ikke Cody? Det er Cody. Ej, Cody. Jeg skal se det der ene klip af ham der. Ej, jeg tænkte på noget. Shit. Jeg kan fucking godt sådan kunne lave en backflip på pisten. Skal jeg ikke prøve det på et tidspunkt? Lave en backflip på snowboard. Tror du, det er en god idé? Jeg ved det ikke. Det kunne være fucking grineren. Skal vi prøve at lave en her? Skal jeg prøve at lave en her? Skal jeg prøve? Lad os starte med en her så. Hvad siger du til den der? Det var fint nok. Den kunne godt blive bedre. Second try. 3, 2. Fuck! Var den stillet? Det er bare der næsten. Vi skal lidt videre. Vi er på skovtur, low-key. Vi er bare ude og kigge på naturen. Og så skal vi mødes med nogle andre chefs senere, hvor vi skal på Følle Dysh. Er det ikke det? Ja, Følle Dysh. Så yeah. Nu får vi noget ski-content af os. Nice. Flex up, stretch out, big bands, whoa, whoa. Flex up, stretch out, big bands, whoa, whoa. Flex up, stretch out, big bands, whoa, whoa. Lige nu så har han styr på det. Jeg kan se, han kører derudad, mand. Okay. Okay, vi cruiser. Vi cruiser derudad, mand. Der er fart på. Okay. Ja, du har styr på det lige pludselig. Det er roligt. Hvem siger, at jeg ikke kan finde os noget med ski? Yeah. Så vi kan lige ski igen. Vi er bare over til La Følle Dysh. Er det ikke det der? Jo, La Følle Dysh. Jeg kan aldrig finde ud af at sige det. Hvad hedder det? La Følle Dysh? La Følle Dysh. La Følle Dysh. La Følle Dysh. Vi skal derover. Ja. Vi har lige stået rigtig flot på ski. Jeg har faktisk ikke set at stå så flot på ski før. Ja, det går fornuftigt her nu. Går turen til La Følle Dysh. Okay, hvad siger vi? Vi er på fulde. Vi er ikke tørt. Det er sådan, vi fedter stadig lidt rundt. Kan vi ikke det? Vi er der. Vi er der. Der er god stemning. Rigtig mange børn, der står på der bænk. Hvad siger du til dem? Fald. Fald. Vi laver en lille domino-effekt senere. Vent og se. Hvordan har du det med det her sådan her? Du er den, jeg tror kun der er to sorte her. Hvordan har du det med der malbøsser? Det er ikke sådan noget. Det handler ikke noget med malbøsser. Det handler bare lægge stilen. Læg stilen. Han har det godt. Skal vi have noget til vores? I need that blue white bitch on Depop, chillin' teapot, 2 left feet, them Reeboks. Shawty did freelance, now she a free thot. Shoulda never loved that bitch along with my seat. My style, bitch skip hip poppin' in my Reeboks. Talk about a detox, busy like a meatbox. All grown up, bitch looking like Salih, not that booty. I need that blue white bitch on Depop, chillin' teapot, 2 left feet, them Reeboks. Shawty did freelance. Se nu her, kan du ikke lige forklare, hvad du har køkket til os? Kan vi se, hvad du har køkket til os? Det er noget red curry med noget ris, og noget kylling og nogle grøntsager. Lækkert. Det ser virkelig godt ud. Yes, okay, yes. Skal jeg lige hurtigt, skal jeg lave en test til dig? Lav en test for dig. Yeah, lad os se, hvordan det ser her. Og det var faktisk, du har faktisk køkket. Det er sådan, du har faktisk køkket. Har jeg køkket? I ain't gonna hold you, det er faktisk godt, det er. Kammer. Få lidt kylling med. Fuck, det smager godt, mand. Tak for det, bror. Selvfølgelig. Du har køkket igen. Du har køkket hele ferien. Det smager faktisk sindssygt. Det smager faktisk sindssygt. Det er en ny dag, og i dag, der er det sgu ikke en flot dag. Prøv at se vejret. Jeg tror ikke, jeg kan se, for det er så fucking lyst. Det er noget lort. Jeg starter med at tage på pisten selv, for at se, sådan, om der er overhovedet nogle steder, sådan, hvor man kan stå. Og så kommer min Shabusai efter, så yeah. Jeg tror ikke, det bliver en flot. Måske bliver det en flot dag i dag, fordi at der er jo kæmpe meget sådan. Så måske kan vi bygge et hop og så lave en backflip. Hvem ved, om der kommer en backflip i dag, men det får vi at se. Så ses på pisten. What the fuck? Hvad er det? Vi springer laviner. Oh shit.
Fuck, jeg skal sætte mig. Ja. Hvad skal du bruge fra? Jeg skal bare have et flot backflip på. Okay, Stil. Flot layout. Okay, Stil, hvad skal du på? Backflip, bror. Første gang i år. Okay, kom med det. Back out the trunk from the front to the back. Back out the trunk from the front to the back. Back out the trunk from the front to the back. Back out the trunk from the front to the. Prøv at se Osai deroppe, mand. Han kommer ikke med op. Hvorfor kommer du ikke herned? Halvanden time? Kom herned og lav en backflip lige nu. Ja, kom med et backflip. Jeg skal komme med det. Kør! Så lav backflip. Så gør det. Ja, Du er alle snak. det er lidt all talk, yes. Kom med den! Shit, man. Er du okay, bror? That's crazy. Bror, kan jeg ikke lige få den her matte? Hey! Skud, matte. Vi skal lige have lidt energi, inden vi skal lave backflip, så... Shit, fucking spejder det her. Fuck. Jeg kan... Skål, bror. Hey, se her, så. Shit, man. Hvor man døde. Ej, hvad hedder den? Jeg går op og laver en backflip nu, og jeg lander den. Bare vent. Og så like det. Kom nu! Hey! Okay. Ja, det er godt. Shit, man. Fuck. Altså, men du har den næste gang, tror jeg. Tror du? Ja. Jeg håber. Fuck. Du har den, bror. Six things in a row. I link 6 things in a row. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday. Prøv at se, hvor meget vi hygger. Vi har lavet en rampe. Folk sidder bare og chiller. Nogle prøver på nogle tekster, andre gør ikke. Og vi ser DJ'en. Hey DJ! Har vi det DJ? Vi spiller god musik. Yeah, stille DJ. Ja. Lad nu backflip. Ja. Okay, så har jeg også bare chillet der med. Ja, tak. Helt holder, mand. Bror. God damn. Hvor er stilet. Kom lidt. Jeg synes, det er stille nok, bror. Fucking varmt. Hey, du. Nå, den næste gang, sorry. Fuck. Vil du prøve igen? Igen? Okay, fri. Han gør det igen. Okay, hype ham op. Kom. Kom du til røven! Kom on, bag! Ladies and gentlemen, welcome aboard Delta Airlines Flight 20. Og han prøver! Stilet! Jeg sidder ikke fast. Hvordan gør jeg? Nå, shit. Jeg skal komme op. Ja. Okay. Ja. Status er, at vi skal ned til Emil Weekend, hvor vi skal på Fully. Men jeg skal ikke lyve for dig, jeg er lidt træt. Jeg er faktisk lidt træt. Så jeg tænker, planen er, at vi flyver en hurtig Mardigas, får lidt energi, og så går vi ned og hygger med Emil Weekend. Skal vi gøre det? Skål, Brækkes. Lidt Mardi på drengen. Hvem står med her? Mit navn er Emil Weekend. Kamera er meget tæt på der. Malte Frød. Vi er super taknemmelige for, at vi må være her igen på 4 år i streg. Vi glæder os fucking meget til at spille herude. Nu bander jeg, men det er fordi, jeg glæder mig rigtig meget. Det bliver vanvittigt. Vi glæder os rigtig meget. Så jeg tænker bare, at vi ser, hvad der sker derude, og så lad os hygge os. Er vi overhovedet nervøse? Er vi lidt nervøse? Chills, ikke? Jeg er lidt nervøs på jeres vegne. Det kommer til at gå godt. Det bliver det. Ja, det bliver vanvittigt. Det bliver rigtig flot. Det bliver vanvittigt. Let's go. Hvordan er stemningen her lige nu? Cause I do not see it.
og Malta, de blev færdige med deres koncert, og det var crazy. Det er skud til dem, de gør det fucking godt. Nu skal jeg bare hjem, og jeg håber ikke, at jeg bliver kørt ned af alle de der drunk ass turister, der er kørt ned af pisten. Men I kan se, det er rigtig dårligt vejr, men it is what it is. Det er sidste dag ved te. Vi er i gang med at rydde op på C. Det ser flot ud. Og så han er i gang med at do the dishes. Det er en kæmpe ork. Vi er fucking trætte. Der er ikke så meget der. Jeg skal ned og hente vores bil. Den eneste måde, jeg kan gøre det på, det er at stå på snowboard, så vi ses lige om lidt. Det er rimelig svært at se sådan der. Hvor jeg skal hen, hvordan det er værd. Det er rimelig fucking dårligt. Og jeg skal være lidt mere positiv. Hey, vi nyder det. Sådan en halv, tror jeg. Er I klar? Nu skal I se vores bil, mand. Prøv at se. Fuck, man kan slet ikke... Prøv så meget, den er dækket til med sne, mand. Hvordan fuck skal jeg få den ud herfra? Okay, kig, hvor meget sne der er på den her bil, mand. Det er crazy. Okay, hvis jeg ikke kan få den her bil ud herfra, så tror jeg, jeg prøver for hjælp, men lad os se, om vi kan. Jeg har lige prøvet sådan her åbne døren. Jeg kan slet ikke åbne døren. Jeg tror, jeg er nødt til at kalde for hjælp. So, can you help me with the car? Yeah, I got like a shovel if you want. Oh, can I just take it? You can borrow one. Okay. Jeg lige får lov til at hente en skovl, og så skal jeg bare arbejde for at få den her bil ud. Se nu her, vi har fået hjælp af en god chat, der hjælper os med at få den her bil ud. Han er lidt bedre til det end mig, men nu skal jeg... be famous then. Okay, jeg skal lige logge ind, og så prøve at få bilen ud herfra, så 2 sek. Det gik ikke 2 sekunder, og jeg glemte at opdatere. Sorry for det, men hey, vi er DK nu, og I kan se, at jeg prøver at hide mit læge, fordi jeg får ikke lukket mit læge på turen. Jeg er ikke engang irriterende, men det er ikke det skal handle om. Det var en fucking fed ferie, man. Fucking fed ferie til på her. Hør, der er sket det hele. I skal være med til at se, hvad vi har lavet. Ja, de har jo allerede set det. Det er afslutningen. Nu er der kun en ting at sige. Ja, vi ses næste gang. Yeah, ho, this the finale. My pep talk turned into a pep rally.